Matematikkens hjørne! God aften og velkommen til Matematikkens hjørne. I aften skal vi snakke om Sims-relationer. Der har jeg hentet Dorte Dobbelhage og Saul Sarah til. Ja, vi har så fået endnu et læsebrev fra en af vores aktive seere. Og det er Hans fra Herlev, han spørger om, hvordan Sims-relationen ser ud. Og det vil Dorte Dobbelhage fortælle lidt om. Nå, Dorte, hvad kan du så fortælle om Sims-relationen? Ja. Her, som I kan se, har vi jo sinusrelationerne. Og den første, det så er lille a over sinus, parentes, stor a, parentes slut. Og som I nok ved, eller det ved I jo så ikke, er lige lille v over sinus, parentes, stor b, parentes slut. Og det så er lige med lille c, som I kan se her, over sinus, store C, som er i parentes. Matematikkens hjørne! Ja, så har vi så fået endnu et brev fra Alberte fra Albertslund, som spørger os om, hvordan beviset for sinusrelationen er sød. Og det vil Dorte Dobbelhage og Saulesar fortælle lidt om nu. Nå, Dorte, hvad kan du så fortælle om beviset for sinusrelationen? Ja. Beviset for sinusrelationerne er jo ret langt, som I nok ved. Men vi har en vilkårlig trekant her. Og så deler vi den lige op i to. Og der har vi trekant 1 og trekant 2. Og de bliver så retvinklede trekanter. Og der kalder vi højden H. Og jeg kan mærke, at jeg bliver lidt nervøs måske. Fordi det her er sådan svært at vise, så er Dorte Dobbelhage blevet så syg, at man ikke kan være med mere i vores program. Så der har Saul Sarah til over for hende. Ja. Vi skal nu anvende reglerne for de retvinklede trekanter. Derfor starter vi med sinus store A lige med H C streg C. Og det er fordi, vi har brugt den her trekant herop. H, lille c, store a, plum herinde i. Sinus, c, lige med h, divideret med lille a. Og det vi skal gøre nu, det er, at vi skal c væk herfra og a væk herfra. Det gør vi sådan her. C gange sinus a, store a, lige med C divideret C gange C for at få udlignet dem her. Blum, så var I væk. Og sinus store C lige med H divideret med A. Og derfor gange vi med A på begge sider her for at få A væk herfra. Blum. Godt så. Det vi gør nu, det er H og H, det er lige med hinanden, derfor siger vi bare, bum, vi kan sætte det sammen. Derfor flytter vi C herover, så det står sammen, og A herover, så det står sammen. Derfor her, C divideret med sinus til store C. V med A, lille A, divideret med sinus til store A. Det her, det er vores bevis. Og det kan I også se oppe i den fine sinusrelation her. A og C der. Ja, vi har så lavet en lille huske-rap. Ja, rap. Jeg sagde rap. Det er jo sinusrelationen. Huske-rap. Go, go, go! Yo, yo! Yo, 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 yo! Yo, yo! Okay, ja, yeah, er vi klar? A holder af sin store A, B holder af sin store B, C holder af sin store C. Ja, ja, ja. A holder af sin store A, B holder af sin store B, C holder af sin store C. A holder af sin store A, B holder af sin store B, C holder af sin store C.